Godmorgen. Det er lørdag den 24. Klokken er lige lidt over 9, og jeg står her og venter på en bil. Fordi jeg har besluttet mig for, at skal jeg lige se, om jeg kan retfærdiggøre den. Den bedste måde at træne til en maraton på, det er ved at løbe en. Så nu tager jeg til Berlin. Så er vi ankommet til Tempelhof, og der skal afhentes startnummer. Og de kan gå efter en tur i bil. Så er der messe. I dag er jeg en mand. Vi er på vej ud for at finde noget mad her. Dorte er glad for, at hun ikke skal med mig til New York. For det var mega irriterende. Skønne Berlin, her går vi. Vi kender jo ligesom Park Inn, der ligger herovre. Hej Park Inn. Sådan der. Prøv at se, jeg har jo kun været her, hvor jeg har taget almindelige billeder. Jeg har jo ikke været her, hvor jeg har tingene sådan rigtig vaskeægte live. Det her, det er live. Så blev det maratondag. Yay! Vi har tisset. Og så er der, når du har tisset der, det var godt, Dorte, tak for det. Og de trapper der, så har vi lige Henrik, hvordan han går ned ad trapperne, så tager vi ham også lige, hvordan han går op, når vi kommer hjem. Jeg elsker det her. Så er der 10 sekunder til start cirka. Og vi har Haile Gebrselassie med i løbet her. Han løber i samme startgruppe som Dorte og jeg. Eller noget. Vi er så klar. Det er så godt. 5, 4, 3, 2, 1, go! Ist der Point. Die Blöcke A, B, C, D og E werden nun. Så er vi i løb. Så er de første 5 nået, og der er kaos ved væskedepoterne. Jeg er stadigvæk langt foran, hvad jeg skal være. Der er passeret 3,45 balloner nu. Det er cirka 9,5, og jeg er så blevet indhentet af 4 timers ballonen nu. Det er jo dejligt. Jeg holder en fantastisk snittid på 6,40. Meget prangende. Alle jer 3 aspiranter, I skal tage at prøve mit tempo en dag. Det er fandme fedt maraton. Og toiletter, det er også godt. Det tror jeg skal prøve. Everyone is laughing at me. It makes me feel so sad, så kan på running. Ja, det kan jo ikke lyde godt, men det er fedt, de gør det.
til 12-1. Jeg har lige drukket en masse og taget en gel, og tænker, nu løber jeg til 15. Og så går jeg. Så nede ved de 15, og jeg holder aftale med mig selv, og så stopper jeg med at løbe nu. Og går, så jeg ikke smadrer mig selv helt i New York. Vi kan lige tage et glimt af alle de friske løbere her. Og der er bare fandme mange. Og folk er på plads. Op ad os. Og hæpper. Enten hæpper de, eller også tænker de deres. Nå, men jeg ved ikke, hvor langt jeg går, og hvor langt jeg kan holde ud og gå. Men jeg satser på i hvert fald 1 kilometer i første omgang. Har vi en dansker mere herinde? Det var der mange herinde. Morsomt, når man går her. Folk klapper, og så tror de, man er gået fuldstændig kold. Og jeg har det jo egentlig bare glimrende. Så vi lige efter 18. Jeg prøver at løbe lidt igen. Og nu har jeg fået besøg af nogle indianere. Så løber vi ind på halvmarathon nu. Skarpe hjerner vil på vejen ud, at så er der halvvejs tilbage. Sådan. Ja. Jeg ved sgu egentlig ikke, hvor meget jeg egentlig lige gider 21 mere, men det skal jeg jo, for jeg ved ikke, hvor jeg er. Jeg kunne gå på Bülowstraße og skyde genvej direkte op til 37. Men det gør jeg jo ikke. Men det er fandme fristende. Bülowstraße er lige der. Sådan. Så hedder den 21. Det er sådan set okay. Så er vi nået til lige omkring 28. Jeg har planlagt, at nu går jeg lige, skal vi sige, 10 kilometer. Jeg er ved at være træt. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Men heldigvis var der en sød dame, som jeg har travlt. Jeg skal lige klappe en hånd. Lige her. Der var en meget sød dame, som gav mig en hel pakke Kleenex. Lige på et meget kritisk tidspunkt, så det var jo fantastisk. Stor tak til hende. For hvis vi lige vender kameraet om her, så kan man måske ane de små kiksede grønne toiletter herovre. De er, når man ikke løber hurtigere end jeg gør, så er de overfyldt med lort, når vi når ud på at have løbet nu i 3 timer og 36 minutter. Så tak til damen med Kleenex.
Det ligner en slagmark det her, men det er bare 30 kilometer. Og tiden til alle de forhippede, fred være med dem. Nu bipper Camilla på hammerten. Bip, bip. Vi har altid kun det sjov, vi selv laver. Og nu vil jeg filme en, som med garanti aldrig selv er blevet filmet. Videokameraet. Det var fandme sjovt på 30. Vi har nogle lidende ansigter her. Hele Danmark er taget til Berlin i dag. Det er helt vildt. Der er danskere overalt. Det er ikke engang løgn. Der er ikke flere tilbage hjemme i Danmark, for de er alle sammen her. Se, de er her. Vægge står stille, det er jo sådan set meget godt. Det må man sige, det er i mit tilfælde i dag. 34. 20. kilometer. And walking. Som det skal være. Men det er sgu også et eller andet sted lidt svært at blive ved med at gå. Folk de er utrættelige hernede, det er helt vildt. 35. 20. kilometer. Og folk de står her, og de klapper, og de holder en fest. Det er super. Og de spiller. Vi skal tage et øjeblik og så se nogle af de her fantastisk flotte bygninger, der er i Berlin. Det er jo helt vildt, at man bare løber forbi uden at se noget som helst. Prøv lige at tjekke det. Jeg er på sidste kilometer nu. Jeg kommer til at løbe alligevel. Der er flere danskere. Og nu bliver vi spærret af her, så putter vi herover. Gå nu. Du Schaftes, står der på skiltet. Og googler jeg så. Ab jetzt kamen die letzten 500 Meter. Komm, Hansi! Great job, Sarah and Mark. 5 minutes to go. Olga, 500 meters to go. Come on. Enjoy it. It is a greatest moment in an athlete to cross that finish line after 42.195 Ks. Auf geht's, 2,8. Robert, 4 Meter. Andreas Kreuz. Ham der, han har ondt. Bereich der Leitwand vor dem Lachs. Don't stop the music.
Det var det. Det er fedt nok. Og vi har noch eine ganz Så er det medaljetid. Det er jo vigtigt. Herzlichen Glückwunsch, congratulations. Herzlichen Glückwunsch, congratulations. Det er så dyrt. Lige her. Meine Damen und Herren, diese Jubiläumsmitglieder und haben 10-mal den Marathon beendet. Ich denke, wie kann man da einen Riesenapplaus verweigern? Wir sollten es machen für die Marathon-Sieger. Heimfrei aus der Schweiz. Herzlichen Gold! Jeg fik noget af den rare dame. Det var meget godt. Jeg har ikke den fjerneste idé om, hvordan jeg skal finde nogen som helst her, og jeg ved ikke, hvor jeg bor henne. Men jeg har 10 euro. Måske vi kommer til Danmark. Der sidder Ulla. Prøv at se, de drikker simpelthen som svin hernede. Det er så alkoholfrit, men det er okay. Hej, så er vi næsten fuldtallige. Hej! Hej! Så er det lige alle de der søde mennesker, der har siddet og ventet på langsomt lille mig. Men de har så også gratis øl. Så nu er vi hjemme ved lejligheden igen, og den fortabte søn vender tilbage. Vores gruppe blev lige amputeret, fordi vi mistede en Claus. Men han er her, og han ser frisk ud. Woohoo! Hvordan gik det? Har du det godt? Så bliver der pakket bil, og det vil være slut for denne gang. Der bliver pakket bil og snakket i telefon. Og det er sådan set meget godt. Så tror jeg bare, der kom Henrik, så er vi ved at være her alle sammen. Har du nøgle til det der affaldsnød? Ja. Mund? Fordi så kan jeg da ved at være køreklar her. Og du har det pæne armbånd på? Ja, ja. Skal du have indgraveret din tid? Eller er du for utilfreds til, at det skal stå nogen steder? Det var godt. Jeg afslører så, at jeg skal ikke have indgraveret min tid. Ja, det er fandme flot. Alle de seje løjfer og en løjferinde her. Yay! Medalje! Ja, hej. Nej, hvor medalje? Vi har taget dem af. Skulle have haft min medalje. Det er fandme en fejl, men jeg er den, der er sådan mest maratonagtig. Ja, det er du godt. Ja. Nej, det kan I ikke. Det kan godt være, at I løber hurtigere end mig, piger, men jeg har t-shirt. Du har t-shirt.